Men Pipper, kan du ikke huske racerletternes motto? Er du let på tør? Men gået i stå? En racerlet kører på, så skal det nok gå! Vejen er fuld af skarpe svin. Men du fortsætter, ja, for det er din ting. Det er nok nemmere, end du tror. Ja, har du overvejet at skifte spor? Hold nu din fart. Det er ikke så slemt. Tryk sættet i bund og fuld fart fra. Op i gear, nu skal vi afsted. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.